Ikke fordi det egentlig rager mig, synes jeg, men bor du i hus eller lejlighed? Hus. Du bor i hus. Er der nogen speciel grund til, at du bor i hus og ikke i lejlighed? Ja, fordi så kan man bo i have. Ja, nemlig det er nu det. Og hvad er det, der er så godt ved en have? Ja, man har blomster også. Synes, er der nogle blomster, du bedst kan lide? Synes jeg er ikke så pissegod til det, men prøv at se her. Jeg har gjort mit bedste. Bare siger så. Sig et øjeblik. Ja, du må gerne klappe, du skal ikke holde dig tilbage. Jo mere jo bedre, det kommer på video. Men det skal jo være lidt romantisk det her, som jeg sagde, så jeg har bare taget lidt lys med også. Sådan, Sysse. Ved du hvad? Er det ikke fedt det her? Er det ikke hyggeligt? Jo, mig. Nu skal du se her, Sysse. Nu skal du prøve at se her. Sysse, den får du.